Velkommen til Danmarks grimmeste rum. Her i programmet, der har vi set dig istandsat både stuer og køkkener. Men i det her program, der skal vi se tingene lidt mere nedefra. Vi skal nemlig finde Danmarks grimmeste børne- eller teenageværelse, om man vil. Og inden for den genre har der godt nok været nogen imellem, der trænger til en kærlig hånd. Hej! Hvor har I været henne? Vi har været ude med de unge. Jeg har været ude at skate. Har I været ude at skate? Unge. Ja, hvad har du lavet? Jeg to. Ja, ja. Det ene har været kønt. Det var det også. Det vil jeg gerne se. Men hvad har du lavet? Jeg har knoklet her, og maleren er lige blevet færdig med at sætte tapeter. Det er faktisk meget pænt. Jeg var en lille smule skeptisk med det der hæsje. Det er godt. Jeg synes, der er sådan noget lidt lirret, ungkale lejlighed over det, som jeg godt kan lide til Masses værelse. Er det og smart? Det er eksklusivt. Ja, det er blevet smart igen. Det kan godt være, det er eksklusivt, men det er jo altså ikke særlig street. Street er det. Street er det. Så hvor er alt det street, du sagde, ja, kommer? Jamen, det kommer. Du skal have tålmodighed. Street-stemningen skal nemlig op på væggene, og i erkendelse af, at hans egne evner kun rækker til at male firkanter, har designer Mikkel allieret sig med en vaskeægte graffiti-maler. Goddag. Goddag. Hej. Hej. Goddag. Godt, du kunne komme. Jo, tak. Det er den her væg, jeg gerne vil have noget på. Den ser jo fint ud, jo. Så... Ja, jamen, det, der skulle ikke være... Den er klar, så er det bare at komme i gang. Jamen, det er vel at gøre med det samme. Super. Streetstemningen sprays rutineret frem. Imens lægger håndværkerne an til en lang nat, for der skal knokles igennem for at få de to drengeværelser færdige. Da lejligheden blev ryddet, lykkedes det designer Mikkel at samle en kasse med masser af Noras egne godter. Nu skal disse ting, sammen med alt det nye, gøre drengerøvenes ungkalehybel til en tjekket Vesterbro-lejlighed. Hej! Hej! Hvor er det godt at se jer! I lige måde. Nej, jeg har sådan glædet mig til at vise jer, hvad det er, vi har lavet. Vi har også glædet os rigtig. Er du spændt? Ja, rigtig meget. Så kom indenfor. Tak. Har du sovet godt? Lidt svært. Er I parate? Ja. Det er godt. I er ret klar. Det er godt. Så skal jeg tage jer med ud i køkkenet. Okay. Kom. Tak. Nu er vi jo i køkkenet. Der mangler et skab, og så synes jeg, der er noget ekstra. Det er en... dør. Det er en dør. Hvad laver den der? Er det okay? Om det er. Jeg tror, jeg skal besvime. Ej, det må du ikke. Det må du ikke. Hvor søren skal vi holde dig? Du var overvældende af at bare se mit værelse. Sådan, nå ja, jeg forlod det. Og nu kommer jeg tilbage, og så er det bare helt vildt flot. Noras værelse er blevet, det er blevet helt fantastisk, synes jeg. Og også tydeligt at se på Nora, at det var noget, der sagde bare fem. Har du set, at du har fået et trommesæt? Ja. Hvad så nu? Bag mit trommesæt, så er der stjerner, mand. Så er det rockstar. Og der er høretelefoner til dig herovre på den anden side. Se der. Sådan, at du kan larme helt vildt. Uden at der er nogen, der opdager det. Det betyder rigtig meget for mig, og det kommer det også til, at jeg har fået min egen dør ind til mit værelse, og så... så vi kan få privatliv. Vi har faktisk en lille bitte ekstra overraskelse til jer. Okay. Siger du så? Jamen. Nu står vi jo foran en ny dør. Det må så være mit værelse. Det er det nemlig. Og derfor så synes vi, at du skal lukke døren op ind til dit værelse. Hold da kæft.